Okay, vi vil i denne video forklare, hvad multiplikatoreffekten går ud på. Og effekten består i, at når en ændring opstår i en af de 5 hovedsektorer i det økonomiske kredsløb, det kan enten være i udlandet hos virksomheden eller i det offentlige, så vil de her afledte effekter af den her ændring, de vil så til sidst vende tilbage til den sektor, hvor ændringen opstår. Ja. Og det giver så en ekstra bidrag til den her sektor. Ja. Nu er vi så... Altså, og et eksempel herpå, det kunne være Peter, som bor i Andeby. Ja. Ja. Bor her i det her hus. Ja. Peter han arbejder på den lokale fabrik. Og her på fabrikken, der tjener han 1000 kroner om måneden. Og betaler de 400 af dem til det offentlige i skat. En dag, der offentliggør staten, altså det offentlige, at de vil sænke skatten. Og Peter, han bliver derfor rigtig glad, da det betyder, at han nu kun skal betale 200 kroner i skat om måneden. Det vil altså sige, at Peter han har altså 200 kroner mere til at forbruge om måneden. Og de her 200 kroner, der vælger Peter så at sætte 50 kroner i banken. Yes. Så det vil sige, at nu har han 150 kroner, og for dem, der kommer sover i møbelbutikken, og så køber han en ny sofa. Ja, dejligt. Og det er ikke kun Peter, som tænker, at nu skal jeg ud og bruge penge. Det gør faktisk alle Andebys beboere. De 3 huse. Ja. På den her måde, det betyder altså, at sofabutikken der får meget større omsætning. De får flere penge. Så de beslutter altså, nu hæver de produktionen. Ja, og det betyder, at de skal have flere arbejdere, de skal have flere til at arbejde. Og det kommer til gode for Peters nabo Henrik. Fordi han har før været arbejdsløs, har været på dagpenge, men nu har han fået arbejde til at producere møbler, til møbelfabrikken. Så nu har han altså en større indkomst. Ja. Henrik han tjener så også 1000 kroner om måneden, og betaler de 200 kroner i skat, men han sætter også 50 kroner i banken. Ja. Og så tager han til udlandet for de 150 kroner. Udlandet, med Andeby Lufthavn. Ja. Så tager han med en flyver. Ja. Og så spenderer han altså alle de 150 kroner der. Det der så sker, det er, at på den her måde, ved at shopping, eller ved at møbelbutikken hyrede flere medarbejdere, så får de flere penge, og det betyder så også, at de sådan set betaler mere skat. Ja, møbelbutikken betaler mere skat. Ja, det betyder så, at det offentlige får flere penge, det vil sige, i sidste ende vender det tilbage til den sektor, hvor og giver et bidrag. Ja, og giver et bidrag. Men der er jo så forsvundet nogen til udlandet, i form af Henriks tur til udlandet, og der er forsvundet nogen til banken. Men der er nogle penge, der kommer tilbage til den offentlige sektor til slut. Multiplikatoreffekten kan være meget forskellig fra land til land, og afhænger blandt andet af størrelsen på det offentlige og størrelsen af udlandet i det økonomiske system. Ja, med meget betydning, også det offentlige. Og vi vil lige tage 2 eksempler nu her, hvor vi først vil kigge på Danmark, som er en meget åben økonomi, hvor vi har et højt skattetryk. Så har vi en modsætning til det, som er Indien, hvor det er en meget lukket økonomi. Det vil sige, at udlandet betyder ikke særlig meget, og skattetrykket er lavt. Ja. Hvis vi starter med Danmark, så siger at vi har en skattekvote på 0,40. Så er multiplikatoren som udgangspunkt 1,79. Men hvis vi så tænker på, at Danmark det var en meget åben økonomi, det vil sige, at vi importerer og eksporterer til udlandet. Så hvis nu vi ændrer vores importkvote til at blive 0,20, så kan man se, at multiplikatoreffekten den falder til 1,52. Og det er fordi, at vi importerer mere fra udlandet, og i og med, at vi importerer mere fra udlandet, så ryger vores penge ud af det danske system og ud til udlandet i stedet. Og hvis man så hæver skatten endnu mere, så vil multiplikatoren blive endnu mindre, fordi at man igen giver penge til
til det offentlige, og så forbrugerne får færre penge at råde over. Ja, lige præcis. Hvis vi så tager Indien for eksempel, som har en meget lav skattetryk på 0. Nej, okay. På 0,20. Ja. Vi kan se, så er multiplikatoren noget større. Ja, allerede faktisk over 2,5. Og hvis man så siger, at det er helt vildt begrænset, hvor meget Indien importerer, så hvis vi nu sænker importkvoten til 0,05, så stiger multiplikatoren faktisk til 3. Det er jo så fordi, at der er rigtig mange penge i det lukkede økonomiske kredsløb. Fordi at der er hverken særlig meget, der skal betales til det offentlige, og der er ikke særlig meget, der ryger ud af landet i form af import, kan man sige. Ja, som sagt så har Danmark altså en lavere multiplikatoreffekt end for eksempel Indien har. Men det gør også... Det er også en fordel til sider, for eksempel i en højkonjunkturperiode, så er det rigtig godt, hvis man kan sænke forbruget lidt, så når man ikke, når man kommer ned i en lavkonjunktur, så ligger altså stor forskel, så man ligesom forbruger mindre i højkonjunkturen, så det ikke crasher. Ja.